Velkommen til TV Bella. Det er os, der sender til jer i de næste 2 timer her på Kanal Hovedstaden. Vi har igen i dag et alsidigt program. Vi starter med fodbold, og så går vi videre til nyheder og reportager. Den anden time er afsat til Signe Lytken og hendes små hverdags madmirakler. Og så slutter vi af med dokumentar om voldtægt som krigsvåben. I fodbold, der kan vi se toppen mod bunden. Kan Dalum levere en overraskelse mod topholdet Fremad Amager? Vi stiller om til Sundby Idrætspark. Ved mikrofonen er Bjarne P. Nielsen. Velkommen til Sundby Idrætspark, til anden divisionsgruppe. Opgøret mellem Fremad Amager her på hjemmebane med de blå trøjer og hvide bukser imod Dalum. Situationen er her i anden division 2, at Frem fører med fra 10 kampe med 18 point. Nummer 2 ligger Marienløst med 10 kampe og 18 point. Og nummer 3 ligger Fremad Amager med 9 kampe og 17 point. Kan altså komme op på 20 point i dag og ligge nummer 1 igen. Dalum ligger næstsidst. De har 8 point og har vel dårligt nok noget mere at slås for. Men jeg har en fornemmelse af, at den her kamp godt kan gå hen og blive lidt af en overraskelse måske. Hvorfor? Fordi at Fremad Amager, de mangler Christian Holst, han er på færgerne med det færøske landshold, han har scoret 7 mål, han er ikke med i dag. Der er en karantæneramt Mohamed Abdallas, han er karantæneramt. Så det er to, efter min vurdering, vitale spillere på Fremad Amagers hold, der mangler. Træneren fra Dalum har vel nok, han er en meget dygtig taktiker, og jeg tror, at hvis han var ude og se frem mod Fremad Amager, så gjorde Frem simpelthen det, at de ødelagde en hel del af Fremad Amagers mellemspil, og nærmest pokalmæssigt sønder ødelagde Fremad Amagers fodboldspil. Det er måske lidt stærke ord, men det gav 3 point til Frem, og det er nok en taktik, som måske Dalum i dag skal prøve på at føre videre. Vi håber på en underholdende og rigtig god kamp. Og for at få lidt af geografien på plads her, så er jo Fremad Amager jo en ø op til København. Og Amager har rigtig, rigtig mange fodboldklubber herude, hvor at følelserne er meget store for hver klub. Men Fremad Amager er efter min vurdering en af de helt store klubber her, og som har store ambitioner stadigvæk, og det har de haft i årtier, for at være med i toppen af dansk fodbold. Om de kan nå det, det må vi jo så se. Dalum er en forstadsklub, som ligger... Hvad sker der der? Dalum ligger i en forstadsbydel til Odense, 4-5 km fra centrum. Så har vi fået lidt af geografien på plads. Nu skal vi have en masse godt fodbold forhåbentlig. Ja, ser man sådan lidt på det her, så er det jo en små 2 måneder siden, at Fremad Amager var i Dalum at spille, og kunne kun faktisk tage derhjem med en 2-2-kamp, hvor de var på et tidspunkt 11 mod 9. Men den blev kun 2-2, og rent statistisk, som man måske ikke kan bruge til noget, så ligger der altid noget underfundigt. Det er, at her for en små 15 år siden, der vandt Dalum i første division over Frem og spillede uafgjort for en 10 år siden. Jo, der kan lure et eller andet. Og så er det jo sådan i den her... at der er 3 anden divisioner, og de 4 bedste, de skal mødes her til foråret. Og det bliver nok uden tvivl Frem og Marienløst fra Amager og Nybygning Falster. Og det er sådan, at de 4 bedste, deres indbyrdes kampe, de bliver taget med over, når de 12 hold skal spille her til foråret. Og der, hvis man tager de point over lige for øjeblikket, så ligger Fremad Amager nummer 10 med kun 2 point.
Brabrand ligger nummer 1 med 11 point for øjeblikket, Frem med 8 point, og AB med 7 point nummer 3. Så nogle af Frem og Amager sidste kampe, der skal der jo gøres noget væsentligt for at trække flere point med over. Det kan blive et problem til foråret for Frem og Amager, at de ikke har skrabet point nok sammen her den her gang. Men 3 point til Frem og Amager, og de er godt på vej til at skal spille om oprykning til første division til foråret. Jeg nævnte, at Christiansholst var på Færøerne for øjeblikket, men der kom en anden færing i dag her på Sundby Idrætspark. Finn Justesen, han har debut, han har nummer 17 for Frem og Amager. Og det er godt spillet. Og det er godt. Og Lukas Harder, han knalder den ind. 1-0, og så er overraskelsen måske på vej. 1-0. Hold da op. Dalum er foran 1-0. Et noget passivt fremad forsvar her. Utroligt, at de lader dem få lov til at køre den der ind. Men det var et meget, meget fornemt mål af Lukas Harder. 1-0. Fremragende mål. Hurtigt angreb. Og de snoks over nogle af Frem Amagers forsvarsspillere her. Lidt. Dalum foran 1-0. Og man skal altså lige lægge mærke til, at Frem Amager har faktisk, inden de mødte Frem i sidste uge, der havde de vundet, havde de været uden nederlag i 7 kampe, men taber så til Frem. Og som jeg sagde lige før, 2 mænd mangler, som jeg synes er meget vigtige for Frem Amager. Der er 83 minutter endnu, og der kan ske rigtig, rigtig meget, og heldigvis for det. Godt spillet! Så bliver den 1-1. Ah, det er stærkt nu. Godt klaret. Mads Bagnes fra Dalum. Godt Frem Amager spil her. Fremragende 8 minutter allerede.
godt komme op i luften, og det kan godt blive farligt. Og den sparkes ind. Det er godt. Stadigvæk farligt. Det er farligt. Åh, det hugges. Ej, synd. Så er der, ej, selvmål. Åh, 2-0 til nu til Danum. Og nu bliver det altså svært for Frem og Amager. Nu er sømmene ved at blive banket ned i kisten. Det er nu er de, i de to kampe, nu er de bagud faktisk 4-0. Først taber de 2-0 til Frem, og nu er de bagud 2-0 til Dalum. Ikke godt for Frem Amager. Det er stærkt. Det er stærkt. At ligge nummer 7 efter 9 kampe, kun med 8 point. Og komme her på Sundby Idrætspark på Frem Amagers meget gode hjemmebane. Det er stærkt. 2-0. Flot, flot mål igen. Nu får Frem Amager lov at spille det spil, de kan, og det er flot, det der. Udmærket Frem Amager spil her. Der var det lige ved at blive 1-2. Ja, ellers udmærket. Lidt mere knald på det der frispark, så har det været kanon godt for Frem Amagers side her. Oj. Så skal den falde første gang. Ej, dårlig teknik. Ja, ja.
så bliver der mål. Nej. Offside. Hvad gør Fremad Amager? Hvad gør de? Kan de nå at få en mål inden halvlejen? Godt spillet. Udmærket. Ind i boksen. Og Nicolas Mortensen. Yes! 1-2 til Fremad Amager. Så er Fremad Amager inde i kampen. Stærkt af Nicolas Mortensen, der har scoret 7 mål i forvejen. Han kommer her nu op på sit 8. Flot mål. Og her i et passivt Dalum-forsvar. Vi får simpelthen forhåbentlig en rigtig god anden halvleg. Og lad os se, hvad der så sker der. Vores score var nummer 19, Nicolas. Så er anden halvleg i gang, og det har jo været en første halvleg, hvor at Dalum har absolut, og det er også fortjent, at Dalum fører 2-1 fra Amager har været nærmest væk. Det er den femte kamp på hjemmebane, og de har faktisk kun vundet 2 fra Amager. Men skulle de gå hen og tabe i dag, så har for efter min vurdering ikke den store betydning. Fra Amager har 17 point, og 93 har kun 12 point. Der er 4 kampe tilbage. Og okay, så skal de da lige frem få en masse gummiben fra Amager, og til 93 skal vinde deres sidste 4 kampe, komme op på 24 point, og fra Amager tabe et par kampe, så går det da helt galt herude på øen, men det tror jeg ikke på. Fra Amager kan selv sætte det på plads i her på lørdag, når de skal spille mod B93 på Østerbro Stadion. Men det kan selvfølgelig også blive en noget nervepirrende kamp for at skulle fra Amager ikke vinde her i dag og også igen tabe til 93. Men okay. Men kan fra Amager her i dag spille noget af de spil, som de har haft her i de sidste 5-10 minutter der, så kan det godt både blive 2-2 og 3-2 til fra Amager. De skal altså sætte tempoet noget op. Det er godt. Det er godt det der. Det er godt. Og så er den der. Nej! Ganske udmærket. Og alligevel ikke så godt. Godt angreb. Godt angreb her fra starten efter de første minut. Godt angreb. Mere den slags. Så kommer fansen op på stolene her i Sundvilderspark.
Så er det ned, og så skal den ind falde nu. Så, nej, dårlig teknik. Ja, det er glimrende. Startet anden halvleg er fantastisk godt. Ej. Udmærket har Martin Jensen stærkt spillende her fra starten af anden halvleg. Fra Marmars super. Der kom lidt mere liv i benene hos fra Marmar. Der var lidt tendenser til sidst i første halvleg. Spiller også lidt hurtigere nu. Der er Martin Jensen der igen. Ja, det er godt lagt ind. Halv time tilbage skal fra Marmar have udligningen nu. Den kommer der. Ej. Simbar, der lever. Fischbach. Ja, der har jo ikke været rigtig meget med dem her lige nu. Dalum 2-1. Godt sparket ind. Ej, jeg ser en markering derind. Nej, Mads Hansen, han knalder den ind til 3-1. Det er så tyndt fra Marmar her. 3-1. Nu har de simpelthen slået sømmet i kisten her. Den kommer fra Marmar ikke igen på. Det gør de simpelthen bare ikke. Det er et så tyndt fra Marmar hold her på Sundby Idrætspark. 3-1 til Dalum. Overraskelsen er totalt på vej. Resolut. Og igen alt for passivt fra Marmar forsvarer. Dalum er kommet foran 3-1. Målscorer var nummer 57. Nå. Mads. Martin Jensen. Hvad så, Martin? Det er godt trukket, det der. Det er godt, det der. Nøj. Han har altså haft en hel del farlige indlæg, Martin Jensen. Spillet forrygende godt herinde, eller? Ej, hvor er der? Hvorfor kommer man ikke tæt på dem? Der er overhovedet ingen fra Marmar spiller. Ej, han løb. Ej, han får løbet rent skolefodbold, det der. En tung færge bag en. Ej, det var Anders Kvik. Jeg ved ikke lige frem om det var et kvikbål, han laver her, men det er da, han får lov til at løbe, og en tung færge, der render efter ham. Ej, nej. Det er sølle af fra Marmar, det her. Men okay, stærkt af Dalum. Så står den altså 4-1 til Dalum. Det er dagens overraskelse, eller er det? Det må sætte virkelig, virkelig nogle ting i gang herude fra Marmar. De skal spille mod 93 på lørdag. Og der er flot mål. Anders Kvik fik lavet her. Hurtigt op ad linjen. Og en tung færge, der løb efter ham. Dalum har scoret, så stillingen nu er 1-4. Målscorer var nummer 19, Anders Kvik. Og Jørne.
stadigvæk 4-1 til. Godt lagt ind. Og så er den der på rig posten. Yes, Younes Nielsen får lige reduceret et trøstmål til 2-4 for Frem Amager. Ja, der er en 4-5 minutter tilbage. Okay, det er set før, man kan komme op på 4-4, men det tror jeg ikke, Frem Amager kommer til i dag. Younes Nielsens tredje mål i den her sæson. Udmærket. Har reduceret til stillingen 2-4. Målscorer var nummer 20, June. Sparket væk. Der er rødt kort. Jeg kan ikke se, hvorfor det er Mike Mortens, der har fået kult. Først har han indvalgt, så er han rødt kort. Det er måske... Nej, det er faktisk et synd. Manden har været lidt uheldig, da han først kom til at lave et selvmål, og så er frustrationerne siddet ude på trøjen, og han har ganske kippet sagt noget til dommeren. Men meget symbol for Frem Amager i dag, og nu skal den simpelthen fuldstændig ud. Det skal man have lov til som fodboldspiller. Så er der gået 90 minutter, og Dalum tager 3 point hjem her fra Sundby Idrætspark. En total ringe indsats af et Frem Amager-hold, der simpelthen har spillet dybt ringe. Der er ikke mål. Der er offside. Der har spillet dybt ringe. Der er 3 spillere på Frem Amagers hold, der kan gå roligt i bad og være stolte af, hvad de har lavet i dag. Martin Jensen spillede ganske udmærket. Sim Vardar, nummer 8, har spillet en ganske udmærket kamp. Og Niklas Mortensen har også været ganske udmærket. Han har scoret en enkelt kasse. Men dybt ringe fra Amager, og der er en må være en eller anden form for minikrise efter både at tabe det frem og så tabe her på hjemmebane. Nu skal de på lørdag ud mod 93. Og taber de mod 93, ja, så kan det godt blive rigtig, rigtig svært. Men vinder de, så er de sikre på at blive mellem de 4 bedste. Sådan er den her anden division, og den er rigtig, rigtig spændende, fordi det bliver til sådan nogle kampe. Det er det.